hurtigt for nogle af de der wing- eller farm-positioner. Jesus. Please see the inverted fire. Ja, man. Oh, på 20. Gate scouts have made a distressing report. According to the data, it's a Red Legion research team. Research? All I can picture is bigger explosions. Hvad gør hold R2 nede, imens du flyver på den? Hold R2 nede, det ved jeg ikke. Jeg ved bare, jeg... jeg er allerede derovre, jeg er overbevendt. Hvis jeg holder R2 nede, så begynder den at holde... Altså, du ved, det er som om den er... Den... Der kommer lys bagud, men der sker ikke andet. Åh, oh, jo, det kan vi snakke skarpe og... Åh, oh, sving. City, what the fuck? Nå, det er okay. Det er... Ramme sig. Og så drejer hurtigt om. Drift-agtig noget. Ja. Nå, jeg er allerede på en videre. Bare fordi jeg kan. Den her Jonna dungeon har vi da aldrig prøvet. Ja, det er i hvert fald. Åh, oh, det er god idé. Men de har ændret. Altså, banemæssigt og sådan noget, det er slet ikke det samme. Mobsmæssigt, det er slet ikke det samme mere med mobs. Jeg synes, det er sjovt, at vi kan se i nærheden, at der er folk, der laver public event, så vi kan løbe ind og hjælpe dem. Ja, nu Det er lidt federe det hele, det er, de kan bare ikke hjælpe os. On your right, a waterfall of Vex. De kan bare ikke følge med hele vejen hen. Yes, Vex milk. Det må næsten være andre, som også laver dungeon. Hvad? Det må næsten være andre, som også laver dungeon. Næh. Det er dagtigt, der er en normal. Nå, okay. Så når vi har fået spillet Destiny i en uge, og har chillet over det på PC, så er der BlizzCon. Mm. Det er deltager du måske i, eller hvad? Nej, jeg venter bare med at sidde. Jeg sætter en gratis stream, de holder, hvor man bare kan, det, hvor de annoncerer, du ved, alle de hovedstore ting. Ja, ja. Spændt på, når de viser den nye expansion til WoW og Diablo 4. Diablo 4 laver de også sådan en. De har sagt, at der kommer ikke mere til Diablo 3, men de er i gang med at bygge på deres nye projekt. De har ikke sagt, at vi kommer til at se det til BlizzCon. De sagde i hvert fald, at vi ser ikke noget til Diablo 3. Så man kan jo håbe på, at de viser deres nummer 4. Ja, hvis de laver en 4. Det kan også være, at de laver noget helt andet. World of Diablo. Jeg tror godt, de kunne finde altså, de siger, du lige sagde det, altså, siger de bare, at nye projekt. Kunne det også være en Battle Royale? Jamen, det er den, de sagde, det var et nye projekt for Diablo-genre. Nå, ja, okay. Men den sagde det, altså, kunne det også være en Battle Royale? Åh, ja. Fordi han bare sagde, jeg tror, hvis Blizzard laver Battle Royale, så bliver det ikke i et nyt spil, så tror jeg, de laver det ind i et af deres eksisterende spil. De laver det fandme i World of Warcraft. Det er sgu ikke godt for mig. Bare sådan en hel masse random, bare lige på rundt og nakker hinanden. Mm-hmm.
være mega sjovt at se, hvordan det ville foregå, hvis det var det, der blev lavet i Battle Royale i World of Warcraft. What could the Red Legion possibly be drilling for? Friendly query. What have you done to attract such hostile species to my planet? Altså, man kan godt mærke, at det... at nu har man fået lidt gear til det her. Au. Ikke ondt, det der. Du skal ikke slå på mig. Det er mig totalt meget ondt. Hvad er ham vores mate, når han er roller? Bare kig på kjolen, det siger alt. Det er en skam, man ikke kan komme af, uden at man er i den her mission. And of course, the det kunne være mega nice, hvis man rundt her i fri... I suggest you deal with the drills when the shooting stops. Seriøst, det gør det så meget sjovt med de her dungeons, at man har en sparrow. Mega! Det gør det så meget sjovt. At man behøves ikke lige at være en striker. Jeg er fan af hans... Hvem? Vores teammate. Fan af hvad? Ja, når han lige smadrer sin ildbue, der var han smadret. By the way, der er de der... Hvad er der med dem? De kan ikke one-shot dem her. Ej, de er ikke så stærke her. Jeg er ikke så meget imod den der med skjold, når man er flere, fordi så den ene tager bare opmærksomheden. Beklager, men de er virkelig mit hademob. Heller en bedre elger. Når de kommer løbende ind i mig, så løber jeg også. Ja, hvorfor? Det er rent og skær, fordi jeg er ude ved nu. Normalt så kommer der aldrig kaballer her. Mener du? Altså, der er vis... Ja, vi spiller beta, der var det kaballer. Ja. Det ved jeg godt. Godt her, men da vi kørte at spille beta rigtigt, så var det lige pludselig væk, så jeg tænkte mig, fuck! Det er måske random så hver gang. Det må det da være. Der var ingen skade på. I hope this is safe. Der plejer der gerne at komme sådan en stor fucking ulækker hydra. Det er vækst, der kommer med den. Hvad var det? Det er rigtigt, at vi ændrer den her til ild. Yeah.
spilleren for at skyde dem, som skyder den her. Ja, vi springer du nemlig dem i luften. Så bruger du ikke meget skyde på dem. Ah, det er lige bare en sten nemlig. Ja, det ved jeg godt. Tredje subclass. Jeg mener, du skal lave nogle hotmail. Så jeg kan nemlig godt tænke mig at prøve det der lightning. Altså jeg ved i hvert fald, min opstand kommer til at være på lightning. Og det er med 250% sikker. Altså jeg kan meget godt lide spillestilen på det her Void. Med at jeg kan heal så meget. Men igen, så synes jeg også, det ødelægger lidt, fordi jeg kan godt lide at skade mig også. Og jeg synes, Void's ult er ikke særlig sjov. Ja, der vil du være i hvert fald, fordi... Den laver ikke. Den er bare fucking nemlig generelt. Men det jeg godt kan lide ved Dawnblade, det er bare at den er ranged, og du har så mange forsøg. På det sidste sekund. Ja, det var den nemlig. Men det er ikke udgivet at rest der, så kommer den her. Den kommer helt ud i toppen. Jep, det kan jeg godt huske. Kom en bare mok. Ja, jeg kan godt lide, at jeg har en skudhedsløb over halvdelen af tiden, at løber rundt. Og 80% af min skudhedsløb, det er ikke kritikalskud. Nu kan man ikke lave headshot med. Jo, bare skyde med. Jeg spørger, der er explosive mobs over det. Jeg tror, at en fik mig. Ja, nu bruger han mig. Au. Jeg skal ikke risikere, at jeg blev lost på onion her. Sådan da. Er jeg nede? Ja. Åh, skynd dig over at slå den her. Modular mind neutralized. Ah! Det er så fri for, at du skal rende rundt over det hele for at samle alle de der ting op. Og samle dem ind i sekundet, hvor der er blevet spændt. Ja,
won us an entire field of this war. I would say you deserve a rest, but we need you elsewhere. Same dance. Something tells me that she's just fine. Giv mig her nu, fuck i helvede mig, fucking 270 til min Vi bliver bare her sådan... Fucking svært. Vi bliver bare her sådan selv starter, ikke? Ja, ja. Jeg har fået den dans, der hedder Floss Dance. Ja. Jeg skal lige prøve at google, hvad det er. Floss Dance. Hvad sker der? Hvad sker der? Det ved jeg sgu da ikke. Hvor fanden kan jeg ikke høre noget folk i de øjne? Jeg skal nemlig lige til at sige, at det lyder kraftedeme som en kavner. Hvad sker der? Hvad sker der? Min mic, den er fucked. Ja, der er ikke min mic, Jeg bruger det man kalder en telefon headset. Ja, der er to skærme, der kører nu. Nå, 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 ja, ja. Det er jeg. Jamen, jeg løber mig med dig. Tak. Så kan det være, at vi ikke er på TV. Jeg har ingen sensor beam in that direction, Captain. But their weapons have left a trail. Bonus! Ja, det kan vi lige overleve. Nej, det kan vi. Du snakker allerede i forvejen. Coordinates marked. Det var fandme også den bedste måde at komme ned på. Nej, jeg faldt også lige ved. Jeg kom til at flyve direkte ind i sådan 10 af de der self-destroyers. Jeg var så dygtig, at jeg prøvede at komme over. Skuffe et stykke for et. Nemlig. Det, man kan ikke lige få en af dig også. Eller min dame, hun vil nok ikke lidt skuffe på dig så. Jeg tror, jeg kommer nok bare til en. Er det sådan en frisk en, man har, hva'?
Han faldt ned. Jeg synes altså mit melee-attack, ikke? Det er, hvis jeg dræber en valg, så fuld healer det mig. Nice. Men problemet er, at det skader ikke med, ligesom du ved, alle mulige andres. Jeg er faktisk også i tvivl om, mindre skader. Jeg ved, da jeg var fire, så skadede det mere, og hvis de døde af det, så eksploderede de. Hvis jeg har en kill, så kan jeg kaste en kniv, og den laver mere damage på impact, jeg eksploderer. Det er lidt lukket, den laver mere damage. Der er mange her. Men lad være med den. Wow, I efterladt mange monster, hvad er det? Har I bare løbet forbi dem, eller? Ja. Det der, det rusher jeg altid forbi. Hvad er han der? Jamen, hun har det. Hvem er det, der er ude? Det er en anden fjernsyn. Dem der, når de har vækst på sig, eller hvad fanden hedder? Siva! Siva. Nej, lad være med at minde mig op. Kæft, der er nogen. Nå, men han lige har fundet et godt stykke ned. Og så healer de bare. Og det er endnu værre, når det er bossen, der har det. Jeg kan huske, når det er bossen, der har det. Det med stød, det gør, man ikke kan hoppe. Ja. Ej, der er sådan en hydra. For helvede, det der. Den her strækker. Og der. Fuck, du er en hydra. Der er en healing zone bag dig, hvis der. Det er bare sjovt, at det er det går. Normalt tror jeg, at det ikke er. Jeg tror, jeg tager fire på igen. Jeg gider ikke Voidwalker. Nå, vi går videre. Nu kan jeg bruge din sparrow bare lige til at vide det. Det er okay. Let's grab them. Så er der bare lige to hydra hernede. Tre endda. Hvor er der så mange hydra? Guardian down. Ej! Der var en hydra. Ja, den var ikke særlig glad for at se mig. Hello? I was so worried about you guys. Skal vi overhovedet bruge de der stråler sådan noget? Ja, data. Okay, fedt. Det er for at finde ud af, hvor vi skal hen her igen. The cage unit is back. Så vi skipper alt hydraen. Ja, det er alligevel ikke en del, når
De vil da gerne skubbeskippe mig. Jamen, jeg gider gerne det her, der ikke er delt. Stort en fucking gate lord her. Og så er det en det kan vi da ikke. Nej, det er rigtigt, det kan man ikke. Nej, det står vi skal nok. Nej, det er så kommer der bare sådan nogen at flyve ind i mig. Det gjorde de også med mig og min sigtede. Lad nu være med at flyve foran mig, man. Det kan jo ikke tænke på den der fucking lederkjul. Ignorere, ignorere, ignorere. Hvem er sidste boys i den her? Power's down. Tough to see. They took everything, didn't they? There's nothing left. Yep, they are in Poland. Shut your modulator. Guys, please. They are this keeper here. Eller jeg gør i hvert fald. Det var direkte op til. Mission clear the area. Ja. Det er fordi vi skal fjerne alle de der fucking kontrollider der. Men det er klart at komme op også. Åh gud, det er sådan en, hvor han vi skal gemme os rundt på de her platform. Det er sådan en, hvor det er, hvis det er, vi står for længe på det her stødting der anti-hopper der. I kommer og gør sådan, at vi ikke kan bevæge os. Kan du huske den anden klamme dungeon, vi var i? Med det der store øje som boss? Jeg kan huske, at jeg har bossen lige der. Nej, jeg ved ikke lige pt. Der kan jeg ikke lige huske, nej. Det var hvor det var, det Hive, der var fjenden. Nå, ja, den ja. Den tog bare pokkers lang tid. Den er faktisk fedt med den. Hvor jeg ved, hvad man skal. Flyver bare direkte igennem. Hvor er den mongolen der? Han er med den. Ja, jeg kommer an til den så. Så bare frem med sniperen. Nå. Han forsvandt igen. Ja ja, han forsvinder altid. Ja, jeg fik en Bright Ingram. Det var din første, ikke? Ja, det er hver dag, man har det der plus 3 level bonus. Det er faktisk ikke. Nej, det er... muligt. For jeg havde det bare, der lukket på. Der står i hvert fald muligt. Come on. Hvorfor skal han? Årh, det her det er rim. Det er så rim.
stormen der, denke ich. Wir haben hier. Hier kommen wir hin. Ne, så fik vi skrammet den ned igen. Der står. Hvor? Ja. Ja. Der er lige noget der. Hvad er det, hvad? Der er nogen mig, der kaster en granat. En smuk granat. Og så kendte min forsynede granat. Men den ramte bare slet ikke der, hvor vi havde det. Au, ja. Skal du ramme et... Skal du ramme noget, hvor han står? Eller jeg mener, skal du ramme, så du rammer dig selv? Jeg kan komme. Nej, jeg er svært ved at finde ham. Finde vejen. Nej, jeg er nede. Der var alt for meget sted. Han er lige bag dig. Det kan jeg mærke. Det er det, jeg siger. Jeg er svært ved at finde ham. Finde vejen. Han tror, de har givet til mig, der var brug. Kun der kommer op, den tænker jeg nu at komme ind til den kise. You should be. We've wiped your engineering deck clean. Good work, guys. Okay, because of all the mobilizing of the people, behind you. Give me some way I can pull off this paperwork. Maybe Hawthorne will do me a solid. Is this the fit nok? Lavet at man at den sprøjter sådan ned over det hele. Det var klamt. Mere lort, vi kan shred her. Shred? Sætter og skrotter alt det der lort, jeg får, mand.
Vi lader den bare fortsætte, ikke? Jo, jo. Jeg har kun 2 engrammer, så... Det kan du se, hvis du går ind i inventory. Gå ind og kigger. Jeg har 1. Ja, det er en bright. Har jeg nogle badges? New Monarch. Det har du. New Monarch i token. Jeg har også fået Nessus token. Ja, det har du, fordi vi lige har lavet Nessus halløj her. Så har jeg fandme med betalt dommer, som har fået spidsbakke der. Der er en af Jolle med fly. Det der, det er jo. Nej. Så! Pogba! Nej, hvordan gør man det, Psycho? Det kunne jeg faktisk være ting med at vide egentlig. I understand that it is a... Det der har vi ikke... Og hvad er det den, vi lige har været i? Nej, det er det. Ved du, hvor mange der er? Hvor mange strikes der? Hvad er lige nu? Der sammen. Hvad? Det er en low level, vi er sammen. Han er level 5. Nej, han er ikke mere. Åh, jo, det er rigtigt. Jeg kan ikke køre op med ham. Ja, jeg kunne lave strike på level 13 af. Laver det der, hvor man skal defende de der waves. Doors open. Anything we should know as we go in? The Genesis Mine worked tirelessly to block my fire team's advance on his. Ja, det er på forumet, da det kommer, men det er bare ikke kommet. Og der var nogen, der var lidt sure over, at der var så mange ting, som kommer, men som ikke er kommet med release. Reality seems pretty well configured in here, but det er logisk, altså. De kan ikke smide alt ud på en gang. Så hvis de smider alt ud på én gang, så er der bunden til at være pænt mange bugs. Plus. Det er mange, vi faktisk vil have. Hey, hvis du står og kigger sådan her, det er min baggrund på min computer, det her. Det der krydser sig op i toppen. Det er min baggrund. Og den er så stor en wallpaper, når den går ud over min begge skærme. Det er simpelthen mega fedt. Det er fordi, det er en 4K-skærm eller hvad? Ja. Og min skærm er jo kun 1920, så derfor så... Ja. Men den må da bare tilpasse sig godt, er ikke det? Jo, den tilpasser sig meget godt. Ja, men det er... Heller er... Resolution er højere.
Yep. I'm dead. Come on. Oh, fuck him. Please succeed that again. Trevor. Jeg håber ikke, det ændrer sig. Den her, de her drejer ting, det er først den næste, der begynder at være bevægelse i det. Hop. Og ja, de bevæger sig. Hvordan kom du over det der? Så er det noget, man skal under. Og så skal du faktisk på det laser der, der er, det krydser sig helt over en anden. Du må ikke tage der, du må ikke tage der. Der ja. Manden er allerede død igen. Det her, han kan have det sjovt med det. Han skærer der noget, ikke? Det her kan du også få med take. Seriøst? Seriøst. Det er bare... Har du egentlig prøvet en endnu, hvor der er hype? Nej, ikke rigtigt. Hype har ikke rigtigt deres rating. Men det kommer. Jeg er ret sikker. Dem her vi er imod nu, det bliver næsten nødt til at være dem, man så i rummet flyve hen mod os. Deres mission, det er bare at gøre alt. Det virker også lidt mærkeligt, at de skulle være flere universer væk. Det kan jo også godt være, at det er den, der teleporterer sig, men det skal bare lige have lidt fart på. Det er som du ved Star Wars med, at de lige skal i hyperdrive. Ja, ja. Men jeg håber seriøst, det er en ny fjende. Det gør jeg. Er I gået ind i den her teleporter? Hvad tror du af? Told me about your fire team, Asher. Det var meningen, jeg skulle glide. Det var meningen, jeg skulle glide, men jeg kunne bare tage duk mig. Det er meget sjovt princip, det her. Åh, den der skal du fandt på, fordi det er... Åh. Oh. Og det næste sted med laser, der er det rigtigt. Så.
Jeg savner, at der er mere lore i. Altså, jeg har lyst til at udforske mere og finde ud af, hvad der sker der. Det irriterer mig, at vi er nødt til at vente til næste DLC for at finde ud af, hvad der sker. Au! Der var ingen, der var her. We're analyzing live data from your team, and brace yourself. I believe our Jensen scribe is Jensen. Sorry about you, I'm not going to get that. I've never been confounded in my life. Locate the last warp. And sees the warp than I have. Ja, vi kan bare have lidt vej her. Au! Asher just stepped away. He's referencing no fewer than five of his own books on the Pyramidia. And I'm not sure which I can use to guide you. Existential Tales Part 1. Ambition and identity, that's transformation mechanism zone. This is why I prefer applied research. En cyclops. De har da bare taget alle de gamle nordiske mytologier. Og den fik mig. Hvor kan du se en klub fra? Til højre der. Den står blasterløs. Nej, det er ikke alt det. Ja, jeg har hvilke monster? Dem, der står igennem portalen. I mean, yes. Silly me. Står hernede ved siden af det her springvand her. Ja, det er en springvand. Det må næsten være boss hernede. Maybe the lake is a metaphor. I like to dance it, dance it. Yeah, like to dance it, dance it. Make it so. Oh, du har den samme. And it is not a metaphor. Jeg elsker den her. The backpack kid. Dance it. Oh. Jeg så ikke, der var hul. Stefan, der er hul her. Jeg løb bare lige ud over her. Så han har lavet den her, så kommer den herovre. Så kommer den. Men det kommer der lige hænder her. Hvad er det, han laver? Den. Ah, sådan en cirkel der.
Det er okay, jeg har min granat. Hvad er det, der kommer? Det er det her virkelig. Nå, som skal en overtage. Sniperen skadet 800 i hovedet hele tiden. Med sniper? Ja. Mongol! Dø! Den der store, dø! Okay, jeg er lige gammel, at jeg giver en masse mobs herovre. Så gemmer jeg på bag en sten, og så forsvinder stenen. Din ven er død bag dig. Charge ward here. It's dead. It's real dead. Kan man bruge to exotiske våben eller kun et? Uden det ikke. Ikke så er det exotic, kan kun have en af equipping. Våben eller armor eller hvad ved jeg. Ja. Jeg kan i hvert fald sige, jeg er klar til næste weekend. Hvad? Jeg har 45 med et legendary shot. Hvor er det, man kan se sin currency hens på dem? Lige oppe ved siden af din glimmer. Nå ja. Jeg har 17. Og så har jeg 122
de der gule bolde ned. Bare lige PvP 2 sekunder. Ja, ja. Taber. Jeg kan allerede sige det nu. Jeg var en ny mens du venter på det, din tur. Så ser jeg måske gerne, at du kører. Det var sjovt at se, hvad hun sagde til de andre grunde. Havde du en bare på armen, eller havde du en med på? Me in the least if he intends to employ the same strategy with you, assistant. Reality seems pretty well configured in here, but we'll keep our eye out. For det fjerne nu, imens hun er i en alder, hvor hun kan hele. Sikke en uge ham der, han er, mand. Jeg kan godt lide hans granater. Det er jo ligesom, når jeg leger med hende. Det skal jo meget til, for hun siger noget. Fedt.
odd. We're monitoring the planet's resonant frequencies as you explore. I thought I recognized the voice of Osiris. No. Oh, dude. Nej, at hun vi snakker om eller noget. Nej. Hey, jeg falder ned igen. Tabo. Jeg så ikke, der var kant. Og nu gik jeg det igen. Det var en challenge, jeg klarede. Oh yeah, by the way, hvis du trykker touchpad, så kan I se, at der er nogle quests, de her strikes også. Hvor skal jeg trykke? Tryk på touchpad, det kommer noget i siden. Strike challenge. Defeat 3 or more enemies at once using power weapons. Altså Dawn. Hvad? Jeg må kun se det en gang. Nej, det er ikke. Altså Dawnblade defeat 5 enemies with. Defeat 3 eller flere enemies. Jeg skal få noget, der hedder Phoenix Dive. Hello? Jeg kom igennem inden laseren lukkede dem for en earlier expedition, and we stuck together until we didn't. Det er et skod, vi fik den sammen. Hvad? Så det er et skod, vi fik den sammen. Den samme? Ja, den samme strike, vi lige har været i. Ja. Der er ingen engang andre mobs eller sådan. Okay, hold Destiny 2 strikes. Jeg ved, der er i hvert fald en til hver bane. Eller Asher studying data on your current position. I believe he said impossible. Oh, 12 times and counting. Here, I'll patch him in. Impossible. Impossible. Destiny 2, der er 1, 2, 3, 4, 5, 6 strikes.
govern such an impossible discrepancy? Yeah. Okay. Exodus crash. The Fallen have tracked us to Nessus. They have the Exodus Black on lockdown and damage failsafe systems. Næste er The Inverted Spire. Er det den vi har prøvet? Det er den med mælke hjernesaft. Ja, ja. Og så er der Lake of Shadows. Lake of Shadows is a PlayStation exclusive strike in Destiny 2. He's referencing no fewer than 5 of his own books on the Pyramidian. And I'm not sure which I can use to guide you. Jeg tror den er der. Det står sådan, agtigt. Negation and identity. Jeg har aldrig set den. This is why I prefer applied research. Sådan skal du. Ja. Det sagde de meget godt. Ja, det sagde de meget godt noget. Stem the tide of the Taken flowing into the Caribbean dead zone from beneath the waves. Så er der The Arms Dealer. Har du lige brugt din ud? Ja, jeg klarer lige en challenge. Ja, men jeg fik jo klaret en challenge. Ja. Hvor er I henne? Vi kæmpede. Med den her Savatun song. Au. The Pyramidion, det er den vi er lige nu. Så man ikke havde hot goblins. Så om man ikke havde en til de der goblins nok, og så er der en boss med ham. Jeg dør. Åh! Oh. Jeg er længere end det der.
Har du egentlig hørt om det, der er sket i USA? Nej. Jeg ser aldrig nyheder, så... Han er fint. Han teleporter allerede. What the fuck? Det er første gang, jeg har set det. Det er bare super. Ah, ja. Så tror jeg bare, jeg sidder herovre og camper. Ja, det er med en der. Jeg tror ikke, det er godt nok. Jeg elsker det. Håber fadme for ham, at han ikke er. Det gør han ikke. Det gør han ikke. Not even try. Død, Erisa. Det er en mongol, han selvfølgelig viser på det der... Det der suicide squad. Ah, jeg prøver ud af kanten. Gå mod over kanten. Nej! Oh, det er bare sådan noget, man bare ikke vil have i en... Han var direkte hen til mig, og puff. Fedt. Og man starter med altid lave armor. Yep. Jeg kan lige så godt tømme den her bazooka her. Han skal du der. Det er lidt klamt, at du kan det spille os over så meget. Så må vores mate godt stoppe med bare at løbe rundt og lege total meat flesh. Hey. Bare fordi han er en titan, så kan han altså ikke tage mere skade. I hvert fald ikke noget, der er tøjende. Jeg ved ikke, hvad han laver. Han løber rundt op i sådan et bossen skjold og gemmer, så bare sådan, han kan altså skyde det igennem det der skjold. Skift armor. Der er der lov noget. Jeg bliver sniped. Hvordan kan du blive sniped?
fordi at han har en sniper. Jeg har ikke prøvet det der med at blive sniper nu. Den der store fucking udlægger kanalen har sniper. Jamen den kan og man. Og det er næsten 100% garanteret. Det er langt fra, der er det nemmere dodge. Ja, jamen så er der mange mobs nu. Skal vi nok klitte det ud? Det bliver hurtigt klæde. Jeg ser en lille armo. Hvor? Lå her på jorden, hvor er du stor også. Tre snipers ud. Tre i hovedet. Awesome. Så han er, nej, han skal ud over kanten igen. Ja, det kan jeg se. Begge to. Det er man lige til, at han bliver sur bare til at tage rundt og skubber ind ud. Jeg siger dig, jeg elsker så hyggeligt. Nej! Han har fjernet alle stenene. Jeg dør nu. Ja, jeg er i live. Jeg dør. Jeg røg over kanten. Begge to døde på samme tid før. Genesis mine is no more. It's I wish to hang it in a place of honor. If it's been destroyed, bring me the ashes. I have constructed an earth. Ej, først så pusher han lige mig ud. Og så skød han lige tæt på igen, og så nå, skal vi prøve at tage tower og åbne nogle engrams? Det kan vi da godt. Jeg ved, jeg får ikke min næste rang. For jeg nemlig har fucket det op for mig. Det pisser mig så meget af, at jeg ikke kan komme op på 270. Og ja, så er det bare alt, der blinker i byen for mig. Mere er det vist der for mig nu. Når man lige har fået taget et par strikes, så er der bare bling bling bling. Jeg kan i hvert fald se, at der er noget post. Og så har jeg noget ved det deroppe. Og så har jeg lidt over det endnu.
Giv mig så de engrams. Der er det der, laver jeg ikke gift i min jord. Hvad? Jeg åbner en engram, og så siger han, hvorfor kan jeg ikke åbne min bride? Det er fordi, det er en mere, du skal hente. Hvem er det så, der er? Det er derfor, den blinker det her. Postmaster, den ligger nok med så. Ja, der lå en ret god del. Hey! Der lå en legendary handgun. Ah, det må have været min, du har fået. Always good to see you, Guardian. Det bruger jeg ikke, Stefan. Jeg fik en exotic ship. Så Stefan, nu tager vi lige der en to. Ja, hvad? 270. 255. Det kan gå. Wow, jeg fik ikke en eneste lightlever power level eller. Du, jeg har fået et exotic skib. Fuck dig. Modification for your ship transmat system. Add a pink guardian crest to your transmat effect. Det er når du lander, så ser du andre. Nice. Det er sgu da meget fedt. 200 fucking 65, ja. Hvad er det på det der 200 fucking 65? Hvad er for fanden, nej. Eververse isn't just a title, it's a family philosophy. Always can't, some bike. Hey, so you jeg fik sådan en der kun koster 10. Er der undskyld, sådan en, der har 10 armor? Sådan en optimist. Ja, arms of optimist. Jeg skal lige prøve at se. Man kan vel se hele sættet herovre? Ja, hvis du prøver at trykke den på den der bløjde, og så ender noget armor. Så kan du se over i siden, kan du se, hvordan det hele ser ud kombineret. Det er okay. Nå, jeg gemmer den bare. Jeg synes, det kommer af. Det ser pisse godt ud, når du arbejder med armen. Hvis du kigger på min. Jeg lægger den bare i vort nu, for jeg kommer til at få så meget gear, som man helt skal skifte ud. Hvorfor? Din mor sagde bare, at vi skulle gøre det i morgen. Hun sagde bare endnu onsdag. Jeg kan købe en Sunshot, der koster 205. Kan der være chance for, den opgraderer sig, eller vil den kun have de stats? Jeg tror, den kun vil have den der stat der, men du kan altid uden problemer opgradere Sunshot. Fordi Sunshot er en handcannon, og handcannon, dem får du sådan relativt meget af garanti. Så Sunshot er ingen problemer at opgradere. Det er mere sådan noget som Rocket Launcher, den kan man nok godt, men den er lidt sværere, den er lidt mere tricky op. Og Cold Hard, den ved jeg ikke, hvordan man skal opgradere, fordi det er en Trace Rifle, og den eneste Trace Rifle, jeg har set. Nogensinde. Thank you.
Ja, det er sgu da. Ad. Hvad så? Nå, men jeg kan se, at jeg har en exotic gun, men jeg bare skal strip. Fordi den har jeg haft to gange. Det er den ornament, jeg har sat på min wrist runner. Den har jeg haft to gange. Unlock. Hvad lavede jeg lige der? Hørte jeg ikke lige, hvad der skete. I hear your fire team put on a hell of a show. That's the kind of ferocity I like to see in every Vanguard operation. Well done. How? Going red butter. For at få sådan en helt fuld sæt af de der ting, man pytter ind, ikke? Altså, man skal være ret heldig for at få hele sættet, tænker jeg. Hvorfor er det hele der? Hvorfor tænker? Bare generelt de der, du skal aflevere ting for at få, hvor du får en item, efter du har afleveret 20 ting ind. Ja. Altså, jeg tænker, fordi der er jo stor chance for dig, så får du hjelm. Men så er der ret stor chance for, at du får hjelm igen. Ja, men du kan jo købe dem, hvis du er det. Nå, du tænker hos Mester Sur. The city is depending on the Guardian. Now more than ever. Han sælger mig selv. Ikke ham der med Strikemanden. Så Varnes. Jeg tænker bare... du tænker på deres items der. Ja, og Crucible itemsene. Fordi Crucible sætter, det er det, jeg gerne vil have. One of our brightest returns. Yay, endnu en runde. Inden weekenden, der sværger jeg ved Gud, jeg har over 100 af den nye charts værd. Nå, men stort sværger. I value your opinions, Warlock. Let's talk again. Endnu et lort, hvor mere kan shred. Jeg skal over, det var min challenge. Nej, hvor virker det, der gør alt for at kunne trade bare én item. Bare én gang. Hvad vil du da have? You've returned. You look as though new enemies thought to challenge you. Instead, they became fuel for the flame that burns within you. Good. Walk and win. Quickly, friend. May you find it. Jeg vil ikke engang have en 300 item. Jeg vil bare have en 280. Bare for at lige kunne bryde min 300 halvøj her. Eller min 270. For ved 270, nej 280, der kan jeg få de ting, som jeg skal bruge, til at jeg kunne komme op i 280, 70. Our champion returns. Jeg fik en ny cloak. Until your wisdom brings you home, Warlock. Åh, den er vild.
Den er vildt langt klog her. Jeg har fået en quest, at jeg skal have 230 i eye level, eller power, så jeg kan lave Nightfalls. Mhm. Complete 3 patrols. Vinder Crucibles, den kan den godt glemme. Få 260 power by earning. Vinder Crucibles, det kan den godt glemme. Ja. Jeg kan godt lide det, siger det bare så hurtigt. Det kan den godt glemme. Det kommer ikke til at ske. Ah, jeg har fået en daily quest af min faction, at jeg skal destroy enemy supplies in lost sector of Io. Ja. Io, er der så et sted, der hedder lost sector? Ja, yep. Den kan du bare se på den. Der er lost sector, det er de der dungeons. En i rigtige dungeons, dem du hele tiden går og kalder for, eller dem du ikke rigtig kalder for dungeons. Men det er dem, der faktisk er dungeons. Ja, de der grotter, man går ind i. Ja, nemlig. Og så vil det her, jeg skal have 260 power, så jeg kan lave raids. 260? Ja, det er rigtigt. Raid det på 260, ja. Faktisk recommended 240, 270, men ja. Sjovt, vi kan godt queue op til et guided game. Ah ja, der står Advanced Milestone to Unlock. Ja. Jeg skal have 260, så du burde godt kunne. Nej, ikke til... Nightfall, eller kan jeg? Det er 240. Jamen, hvor meget har du? Jeg har 260. Jeg kan ikke komme op på 270. What happens to warlocks if the traveler dies? Jeg forstår ikke, hvorfor er der Nightfall og Nightfall Guided Games. Altså Nightfall, hvis du laver normal Nightfall, så får du jo stadig bare en med i din gruppe. Gør man ikke? Fordi at Nightfall, det er til dels meget sværere end det andet her, og der er forskellige game modes i den. Hvis du kigger på den, så kan du se, der er noget, der hedder Torrent, Time Warp, Zero Hour. Ja, fordi det er en ny spiludgave af, hvad hedder det, Strikes. Så du kan komme ind i guided game, lære hvordan den er, og så kan du spille selv. Jamen der står torrent og time warp på begge to. Ja, det er fordi guided game, det er ikke træning. Kommer du ind med nogen, der har spillet, for eksempel beta-tester. Så kommer du ind med nogle beta-tester, som har spillet, ved hvordan man skal spille den. Og jamen, de lærer dig den, træner dig op i den. Sådan til du kan gøre det med din team. Ja, men jeg tror ikke altid det er sådan. Jeg tror, der er tit guided games også bare er boost. Men guided games, yeah, guided games er jo også bare en guild, der har 4 members, der leder efter 2. Ja, yeah, ja. Yeah. Så de behøver jo ikke lære dig noget. De kan også bare sige, følg efter os. Ja. Ah. På Nightfall, der kan du trykke, og det bliver sværdesgrad. Mm. 240 power, 300 power. Ja. Sådan kan du i raiden. Kan man det? Nå, jeg kan ikke få lov til at gøre det. Nå, jeg bliver nok nødt til at gå i seng nu.
Jo. Nå. Jeg hopper af. Ja, vi snakkes. Vi ses. Hej. Hej.